jeg bor en bager på Nørregade. Han bager kringler og julekager. Han bager store, han bager små. Han bager nogen med sukker på. Det er jo ikke dårligt. Hans vindue er sukkersager og heste, grise og peberkager. Og har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så må du gå med en lang næse på.